Vi er i... Vi er i Nicaragua nu. Velkommen til den her video. Ja, vi fortæller jer lidt om vores tur indtil videre, hvordan vi kommer hen, og hvad vi har lavet. Så langt, så godt, ikke? Men lad os lige præsentere, fordi vi har været ude at rejse i næsten 4 måneder allerede. Det er Mellemamerika. Og Cuba. Og Cuba, som også er en del af Mellemamerika. Det tror jeg ikke. Måske er det bare et land for sig selv. Jeg ved ikke, hvor det hører til, men det er ikke Mellemamerika, tror jeg. Fordi det tror jeg bare ikke. Nå, det tror jeg ikke. Okay, det må vi... men der har vi i hvert fald også været. Ja. Og det er faktisk der, rejsen til Nicaragua begynder, hvis man kan sige det. Ja. Fordi først var vi i Costa Rica i 2 måneder. Så er vi i Cuba i 1 måned. Knap så grineren, men stadig grineren. Spændende. Spændende, ja. Interessant. Og så var vi i Mexico en dag. Nej. Jo, i lufthavnen, ikke? Ja, vi skulle overnatte i lufthavnen i 12 timer. Og vi fik i hvert fald udforsket den lufthavn lidt. Og vi fik da også lige udfordret parforholdet lidt. Ja, jeg havde det fint. Jeg havde det knap så fint. Da vi endelig kom til Mexico, så var jeg bare sådan, nej, ikke mere. Så tog vi flyet fra Mexico langt om længe til Costa Rica. Hvor vi også lige skulle være et døgn. Så dejligt at være tilbage i Costa Rica med et ordentligt supermarked. Med vores yndlingsting fra... Og internet. Internet. Hatten af for internet. Ja, jeg elsker internet. Nå. Ja, så tog vi så videre fra Costa Rica. Der tog vi jo en bus. Ja, med de der store rygsække. Ja, bare en backpacker-rygsæk, ikke? De er store. Den var ret stor, ikke? Vi har både store og små rygsække. Ja. Det er lidt forvirrende. Så når vi siger, hvor ligger din tandbørste? Den ligger i rygsækken. Nå, hvilken en af de 4 rygsække er med? Det er den røde store. Gør det lidt ekstra besværligt, ikke? Men jeg kan se, at min den er større end Rosas, fordi at min er altid proppet med halvdelen af hendes ting. Nej, det er vores fælles ting. Og desuden holder jeg alt medicinen. Det er vores fælles ting. Vores fælles kjoler. Du må også gerne bruge dem. Det gør jeg også. Videre. Vi tog færgen. Nej, ikke færgen. Vi kom til Nicaragua. Lad os bare spole frem til det. Ja, tog bussen til Nicaragua. Det var også en god tur. Og vi ankom på en stjerneklar nat til vores nye... Det var et hostel, men det lignede et hotel. Det var et virkelig lækkert sted. Ja. Jeg har nogle billeder på min Instagram, hvis man har lyst til at se. Nej, jeg har faktisk kun et billede. Men vi boede i en tipi, nuttet lille tipi. De har faktisk ret god stil her i Nicaragua. Vildt god stil. Ja, altså det er sådan rimelig... De er fucking seje, synes jeg. Jungle... Altså jeg føler mig lidt som hende der... De er meget hippie. Jane. Jeg føler bare, at de er meget sådan der... De gror meget deres egen frugter. Der er voldhamrende mange frugter, vi aldrig har set før. Ja. Og de smager frøder, mand. Jackfruit. Det er sådan en grande frugt her, ikke? Og så er den bare fyldt med mading indeni. Man kan blive mæt i flere dage. Mading? Er det ikke sådan noget, man giver til fisk? Det ved jeg ikke. Fyldt med mad. Frugtmad. Ja. Og der var vi kun i 2 dage. Og der var vi i 2 dage. Jeg lå bare på en grusvej. Uden noget andet. Man skulle have en bil for at være der. Alle der var der havde biler. Men vi fik set en flot solnedgang. Igen var jeg altså lidt træt, fordi jeg havde vildt ondt i ryggen, da vi var der. Ja. Helt vildt. Og der var ikke noget, der havde sat sig galt den i ryggen, eller... Jeg kunne ikke engang ligge ned. Du ved hvorfor. Jeg græd. Rosa græd, og det var synd, og jeg skulle bære hendes taske. Det var så synd. Og det var jo i over en uge, altså. Ja. Det er godt, du havde mester her til at passe på dig, når jeg ikke kunne, ikke? Der er det altså godt, man er 2, fordi så kunne jeg lige få lidt hjælp. Rosas nye bedste ven. Og hvad bare... Hvad hedder den? Prut. Altså, det er ikke et navn, vi har valgt, men det er bare det, den bliver kaldt. Den er så sød. Nok om den, vi tog til San Juan del Sur, byen. Så vandet, det var ikke særlig fedt, men jeg kunne ikke rigtig bade i det, det var klamt. Ja, alle ved jo, at man skal kunne se sine egne fødder, når man går ud til knæene. Og man kunne ikke engang se sine egne fødder, når man gik ud til anklerne. Nej, det var bare snasker. Ad. Så det gad vi ikke at bade i. Så derfor så gik vi længere ud af klipperne. Ja.
og fulgte ligesom klipperne, indtil vi kom ud til sådan en rigtig lækkert spot, hvor man kunne ligge og sole sig og bade lidt i sådan nogle små klippepools, der var. Jeg føler faktisk, at i alle de dage, vi var der det vi lavede, det var bare at kaste med sten på sten. Ja, det var vores leg at høre podcast. Og diskutere lidt om, at jeg skulle stå 1 meter længere fremme. Ja, fordi du kunne ikke kaste så langt. Alfred er jo stærkere end mig i armen, men jeg er faktisk bedre til at ramme. Ej, det var jeg altså. Jeg vandt. Ja, det var kun fordi, du kunne kaste hårdt. Og bedre. Altså, legen går ud på at kaste med sten på en sten, der står længere væk, og så skal den vælte. Og jeg vandt. Men jeg ramte den Så det vil sige, at jeg vandt. Og vi hørte en masse Podcast. Mørkeland. Skud ud til Mørkeland. I gør det godt. Ja. Så nu er vi blevet lidt besat af true crime. Men Og- det er ikke det, vi er her for at snakke om. Nej, selvom vi godt kunne. Vi var der i nogle dage, før vi fandt ud af, at vi gerne ville herhen. Ja, til Omeletteøen. Ometepe hedder øen her. Og Ja. det er faktisk en ø, der ligger i en flod inde i landet i Nicaragua, så den hører ikke til noget hav. En sø, ikke? Hvorfor er vi Og den består af 2 vulkaner, som der ligesom, den er formet ligesom et 8-tal, den her ø her. Så en vulkan der og en vulkan der, og det er ligesom det, der giver øen. Mm. Det er ret flot, den her ø. Den er fandme flot og meget unik. De lever sejt på den her ø. Jeg er nede med det. Ja, der er virkelig sejt. Så hvis I tager til Nicaragua, så synes jeg skal tage på Ometepe. Helt klart. Ja. Her har vi lejet en scooter. Og vi har... Og det var et helvede med den scooter der, man. Ja, er du sindssyg? Vi brugte 3 dage på at klage, fordi at vi fik en scooter, som der lød som om den kunne bræste sammen når som helst. Vi havde lige lidt tekniske problemer, men vi sidder her igen. Bare lidt timer senere. Vi fik en ny scooter heldigvis. Helt ny, super frisk, top nice, og den drøner bare derudad. Yes. Så alt er godt med den scooter der, Ja, nu kan vi endelig køre derud af. med god samvittighed. Ja, Så vi tager med på nogle scooterture. helt sikkert. Vi skal blandt andet ud og se et krystalklart vandhul. Ja, Ojo de Agua, Ja, for vandåret. Året som et øje, ikke? Ojo. Ojo. Og Cascada betyder vandfald. Det er et andet Det er et andet sted. vandfald. Det er et andet udflugt, vi skal på. Ja. Ja. Men Ja. Alfred har virkelig fået nogle seriøse insektmord på samvittigheden. Ja, de er klamme. De er Fy fandme for næste. satan. Undskyld, jeg banner. Ja, jeg skal til at google Tailless Whip Scorpion. Ja. Det var nok næsten den klammeste, som der er blevet nakket her på vores værelse indtil Ja. videre. Prøv lige at se med her. Sådan en kæmpe en. Nej. Kom ned og kig. Kom ned og kig, er du sindssyg? Vi bliver ved med at opdage nogle nye, og de er bare større hver gang. I går var den klamme, så den kunne Alfred ikke lige Nej, fordi overskue. det koster en rengøring, hvis jeg skulle nakke den der. Den spært ud i hele rummet. Ja. Stor og behåret og stort krop. Og orange eller et eller andet. Var den ikke bare brun? Brun. I hvert fald klammer. Men den sov vi med i nat. Ja, den var væk i morges. Det var okay. Lige før kunne vi høre nogle lyde, og vi kunne ikke finde ud af, om det var en gris eller en hund. Men det var bare aberne. Det var abeungene. Og se hvor nutte de er. Ja, nu får I se. Kigge. Måske svært at se, men de er rigtig nutte. Ja, der er altså ikke kun insekter. Der er også Der er også fantastiske dyr, faktisk. aber, Fugle. grise. Masser af grise, faktisk. Her på den her ø, det er ret grineren. De er over det helt. Og kæmpe grise. Og kæmpe køer. Ja. Og tyre og heste. Men fuglene synes jeg faktisk er noget af det sejeste, fordi det er ikke noget, man ser andre steder. Nej. Og man kan komme helt tæt på dem, Ja. selvom de er fri. Okay, var det ikke det? Jeg tror, det var det. Nu kan vi ikke trække den længere. Nej, men se med næste gang, vi begynder at filme lidt mere ofte, fordi at vi filmer ikke nok. Så vi skal tage med på vores ture og lave sådan nogle daily videos. Daily videos. Og så får vi det alle sammen mega sjovt sammen. Woohoo! Så se med. Vi ses.